Om lidt får vi at vide, hvad vi skal have om i dag. I dag skal vi have påfuglregn. Okay, der står, jeg ikke har nogen kontakter, så jeg skal selv finde ud af noget. Derfor har jeg en jakke. Afsted! Rejer lever i ferskvand, så jeg må kunne fange en påfuglregn i en mose. Hvad laver du? Jeg fisker efter påfuglrejer for det første. Påfuglrejer lever i havet, ikke i moser. Nå. Jeg står til havet. Påfuglreje, så jeg tænkte, om vi kunne fange den. Hvad spiser den? Krabber? Nå, altså, vi kaster en masse krabber ned i vandet, og så kommer den langsomt, den her svømmende, afsted hen til os, og så kan vi fange den og kigge på den. Ja, der er bare lige det, at påfuglrejen, den svømmer ikke helt så godt, fordi den har ikke helt nogen finner. Den har mere ben, så den går mere rundt ned på sandbunden. Og så gemmer den sig for det meste bare i en hule. Ikke helt så meget mere. Okay, jeg vil stadig gerne se en, så hvad nu hvis... Kender du nogen, der har en? Ikke helt, for den er lidt farlig at have. Er den farlig? Ja. Hvordan kan en rej være farlig? Nok fordi den har nogle pistolarme, som sidder sådan her, som kan slå lige så hårdt som en 22 kaliber pistol, som går lidt ondt, for den kan knække krabbeskaller, men så er der også de der spider, som gør som en harpun. Så den er derfor, den er lidt farlig, men den bruger den godt det der. Så kommer der nogle luftbobler, som falder sammen, sådan, så der kommer en klap ned. Parfuglregn, der er sådan en smadrer. Det er fordi, der smadrer og spider. Ved du, hvad det er? Nej, kan du uddybe det? Jeg smadrer det, den der med de der arme der, som gør bum, og spider det dem med sådan noget her, og så gør Okay, Lad mig se. Hvad med øjnene? Og hvis den er blind, så er det meget nemt at fange den. Så den er sikkert en rigtig dårlig øjne, fordi den lever nede på havet. Ja, den har altså to øjne med tre pupiller på hvert øje. Og det er ligesom vist på billedet her. Så med den øverste, så ser den lys, midterste, så ser den farve, og den nederste ser den bevægelse. Okay, det her er en ret stærk reje, vi har her. Okay. Det er fordi den er påfuglrejen. Hvad nu? Har den en svaghed? Jeg vil lige gætte. Farver. Du sagde, at den kunne se farver. Hvad nu, den kun ser sort-hvid? Ser den kun sort-hvid? Nej, den kan faktisk se 12-16 farver. Man er ikke helt sikker, fordi den ser simpelthen så mange farver. Så tager den oven i kødet, ultraviolet og infrarød. Okay. Det her lyder som en ret mærkelig reje. Er den overhovedet rejestørrelse? Er den sådan kæmpestor som påfugl eller lille bitte som reje? Størrelsen er nok det nærmeste, man kan komme med en reje. Og det er, at den er 15 til 30 centimeter. Så det er sådan, der tager nærmest, jeg ville kunne komme på en reje. Både fra den udseende, med undtagen farverne. Altså. Ja. Nå, men har den en svaghed? Jeg synes, det er en meget stærk reje, vi har fået fat på her, og det er meget, bare mystisk for mig. Jeg kan komme med én svaghed, som jeg har gættet på. Det er simpelthen dens ben.
de er simpelthen så små, så den går ikke særlig hurtigt. Altså det hurtigste, man kunne komme op på, det er det der, man tager sin arm, og så går sådan her, og skyder sig fremad ud fra sin hul, fordi den ser en krabbe lige rundt udenfor. Så det er sådan, det eneste, sådan, jeg ikke kan komme op på. Okay, tak fordi du vil fortælle mig så meget om det. Og så lidt. Ha' en god dag. Ja. Husk din jakke. Ja, selvfølgelig. Ha' det godt. Hej. Hej. Tak fordi I så med. Der kommer snart flere videoer, men husk, snart er relativt.